Jeg skal tale om fornyelse i praksis. Og når vi snakker fornyelse i praksis, så har jeg tænkt mig at dele det her foredrag op med en del 1, hvor jeg fortæller lidt om mig selv. Fordi når vi arbejder med fornyelse, så tror jeg på, at det er vigtigt, at man tager sig selv med. Man kan ikke bare forvente, at man går ind i en virksomhed, som er det, der bliver del 2, og så tror, at man kan ændre på alt muligt, hvis man ikke har sig selv med. Imellem del 1 og del 2, der vil der komme nogle små lege. Vi skal lege alle sammen. Hvor vi laver nogle øvelser, som ikke altid med succes, men nogle gange forsøger at lege med selv, hvis det er, man har en røvtur, og man bare ikke kan få noget som helst til at fungere, og man er faldet af hesten. Hvordan kommer man så op på den igen? Og det kunne være, at det var nogle ting, I også kunne bruge til noget, hvis det var, at I fik lidt flere fif til det. Men første del, det er så den personlige del. Den løber i gang, men nu er det bare en halv time. Og så når der er gået en halv time, så får jeg en melding om, at nu er der gået den her halv time, og så stopper vi bare. Og bagefter så leger vi lidt de her 10 minutter, og når vi er færdige med at lege 10 minutter, så kommer del 2, som går på det her med virksomheden. Og det var også en halv time, og så er vi så færdige. Og så er det så, der står en dørmand derhenne, og skal have os underskrift på, at I indforstået med, at de optagelser, de bliver brugt til noget. Er I alle sammen med? Ja. Så bare slap helt af, der er hovedet ikke okay. Del 1, det er den der personlige fortælling, og det jeg gerne vil fortælle om mig selv, det er, at jeg tror, det er utrolig vigtigt, at vi som kvinder, der er jo et kvindeforum, vi sidder i, at vi bliver utrolig bevidste om, hvad er det egentlig gerne, vi vil, og hvordan er det, vi gerne selv vil bruge os selv, og hvad er det for en historie, vi gerne vil fortælle. Når vi engang bliver gamle røvhuller og sidder på plejehjemmet, så gælder det om at have de bedste historier, gør det ikke? Ikke? Det gælder ikke over dem, der sagde, ja, jeg havde en hel masse planer, men der skete ingenting, og alle de andre, de tager bare rollatoren og løber fra os. Det gider vi da ikke at være, vel? Så det er sådan lidt den ene fortælling. Den anden fortælling går noget i retning af, at mange af jer her, de er selvstændige, og mange af jer har et lederjob, og mange af jer måske på grund af krisen også usikre på, hvad kommer der egentlig til at ske med, og så bliver vi fyret og sådan nogle ting. Jamen i den forbindelse, så tror jeg, det er vigtigt, at man prøver på at gøre sig en forestilling om, hvad det er, der er ens prioriteter. Og for mit eget vedkommende, det har jeg sådan et eller andet med, når jeg er Lotte Blidedal, jeg har mit navn, og man siger, at man bor i sit navn, og at man finder sig selv, at man ikke bare løber rundt af en eller anden kopi af nogle andre mennesker. At man prøver på at finde ud af, hvad er det for nogle forestillinger og værdier, man godt kunne tænke sig at tage med sig i ens arbejdsliv og privatmæssigt. En anden fortælling, jeg kunne fortælle, var, når jeg er også ægtefælle. Jeg er gift med Martin, og det er også en vigtig prioritet for mig, det er, at vores ægteskab det fungerer, fordi vi tror på hjemme hos os, at har vi et godt ægteskab, så følger de andre ting også med. Og de andre ting, der følger med, når man har et godt ægteskab, ikke? Det er jo børn. No. De børn der, det gør jo så, at jeg også kan fortælle historien om, at jeg også er mor. Jeg har 3 drenge på 10, snart 9, og så er jeg en på 5 år gammel. Det er den tredje fortælling, jeg kunne fortælle om mig selv, men så kunne jeg også fortælle mig om, at jeg er lidt ekscentrisk. En gang imellem, måske. Jeg er også idealist, tror på nogle ting, tror på de gode mennesker, og er bevidst om, at de ting, jeg tror på omkring de gode mennesker, at det er den fortælling, jeg så tager med mig videre hen. Jeg kunne også vælge en anden vinkel. Jeg kunne også sige, at jeg er selvstændig, jeg har min egen virksomhed sammen med min far fortsat. Jamen, den historie, den kan jeg også godt bruge til noget i det samvær, jeg er i sammen med andre. Men i og med, at det at være selvstændig og have sin egen virksomhed, det kommer så lavt nede, så gør det jo, at hvis det var, at det engang ikke skulle gå, at jeg bliver nødt til at lukke biksen, fordi jeg jord i hovedet, fatter ikke en skid, kunderne de kommer ikke, jamen så ville det ikke være så kæmpestort nederlag, hvis det var, at jeg skulle ind i en konkurs på grund af en krise, ligesom mange andre er bange for, fordi jeg har valgt positivt at have de her prioriteter, hvor jeg fortæller fortællingen om, at jeg er kvinde, jeg er Lotte Blidedal, jeg er ægtefælle, jeg er mor, jeg er idealist, jeg er ekscentriker osv. osv. ned. Kan I følge mig? Når vi så kommer til den der historie om, vi hver især har gjort op med os selv, jamen, hvad er det egentlig for en historie, vi gerne vil fortælle? Så bliver det næste så, okay, nu er jeg så nogenlunde styr på mine prioriteter og mine værdier. Hvordan kan jeg så rent faktisk bruge dem fremadrettet, den fortælling? Og der kender I sikkert også ligesom mig, at nogle gange, der er livet bare ikke skide nemt. Og slet ikke som kvinder. Hvis vi sammenligner kvinder og mænd, så kender I godt den typiske historie om, at når mænd de søger en jobstilling, ikke? Der står lige 10 listede linjer krav til, hvad de skal opfylde, og manden han tænker, ej, opfylder sgu 2 af dem, jeg søger, ikke? Og kvinden hun læser den samme jobopslag, og hun opfylder kun 9 ud af 10. Ah, det duer ikke. Jeg får aldrig det job, fordi jeg opfylder ikke alle 10 krav. Kender I det selv?
Og jeg, som specielt ansætter mennesker, I har måske også set det nogle gange egentlig, når man nogen til jobsamtale, så er det meget ofte, at kvinderne rent fagligt og alt muligt andet løber frem mændene. Men når vi kommer dertil, at der skal til at ske noget, så er det typisk mændene igen, der bliver for fremme. Fordi mænd, de her nok, det må vi jo tage på, mere handlingsorienterede, de tør godt tage nogle chancer, og de gør nogle ting, hvor vi andre, vi reflekterer selv i livet, havde jeg sagt, eller til døden, alt efter hvordan vi vender den, og hvilken periode vi er inde i. Selve det der med at skulle arbejde med sig selv og se de der begrænsninger, det kan man sammenligne med frøer. Det er faktisk en rigtig undersøgelse, jeg fortæller om. Det er slet ikke en historie, jeg finder på. Man tager nogle frøer og putter dem ned i et glas, og så skruer man låget på. Og så de der frøer, de slår bare hovedet sådan rimelig meget de første 10 minutter. Og så på et tidspunkt, så hopper de kun lige op der, hvor låget det er. Og når så skruer låget af, hvad sker der så? Altså, de kvindelige frøer, de bliver egentlig voksne. Du ved ikke, hvordan en mandlig frø ser ud, men hvis vi skulle overføre vores tri, så er det helt sikkert, at en mand, han helt sikkert finde ud af, at hov, nu er jeg låget væk, nu hopper jeg op igen. Og det er lidt den fortælling, vi som kvinder måske godt kunne være bedre til at fortælle hinanden om, hvordan er det, vi får, når vi skruer låget af, får lov til at hoppe ud over den der, ud af glaset igen. Når det så er sagt, så er det meget angst for mit vedkommende. Lige snart jeg har et eller andet eksperiment, eller i mit eget liv, for eksempel, jeg kunne også fortælle historien om, at jeg er mor til et handicappet barn, for eksempel, jeg har en søn, der er autist, og den fortælling kunne jo godt sætte mig nogle begrænsninger for ikke at gøre noget. Jeg kunne simpelthen så være spilloffer og sige, jeg har fået et barn, der er handicappet. Jeg føler dig selv handicappet, men den historie har jeg slet ikke fortalt jer, fordi det er ikke vigtigt for mig, men jeg er faktisk meget døv, jeg hører slet ikke på venstre øre, og jeg har svært at høre nedsættelse på højre øre. Og hvis jeg ville fortælle den historie, så kunne jeg også have sat mig ned dengang i folkeskolen. Jeg bliver aldrig til noget. Jeg kan ikke høre. Og nu skal jeg bare forsørge sig af statskassen resten af mine dage. Men den fortælling har jeg også valgt ikke. Jeg har mig også til gengæld fortælle, at jeg også har haft nogle forældre, som aldrig nogensinde er gået op i den fortælling. Altså de er bare ud over stemmerne. Det kunne jeg godt klare det. Nu har jeg sat dig op foran. Og på det tidspunkt, hvor jeg overhovedet ikke hørebræt. Så jeg sad op foran og hørte måske kun lige halvdelen af, hvad der sådan foregik, og specielt da man så kom på gymnasiet og kom i lidt større klasser end folkeskolen i Hvidebæk, så var man flere igen, lidt sværere ved at høre, og så bagefter på universitetet, og der sad man altså i forsamlinger på 500 mennesker i et lokale, kæmpe stor aula, og så stod der en eller anden professor ved tavlen, som meget hellere ville være et andet sted end lige der, hvor han var, og han talte selvfølgelig ind i tavlen, ikke? Og så sad der og tænkte, det er løgn, skal jeg bruge min tid her og høre på ham? Jeg kan jo ikke høre, vel? Så kunne jeg lige så godt læse mine egne bøger. Så det var sådan, tror jeg, der fortællingen for mit vedkommende blev, hvordan er det så egentlig, man tager ansvar selv for nogle ting, hvis det er, vi har et skolesystem, som er bygget op på en bestemt måde, der ikke lige passer til en selv. Og på det tidspunkt, der blev jeg så bevidst om, jamen hvis jeg vil de her ting, jamen så skal jeg så arbejde på en anden måde, end det, som der traditionelt er bygget op på. Og det blev jo så sådan, at så læste man jo selvfølgelig bare derhjemme, og man, det er jo et frit land, vi lever i, også frit undervisningssystem, vi har. Fortællingen om at være døv og tage sin uddannelse, som man gerne selv vil, jamen den kan man jo så altid tage, og det valgte jeg så at gøre, og man fandt egentlig ud af, når man gør det på den måde, jamen man kan da bare tage en liste, og så kan man få at vide, hvornår går man egentlig til eksamen i det her fag, og så kunne man melde sig til. Og det valgte jeg så at gøre, og så da jeg gik 4,5 år, så er jeg så færdig som jurist på universitetet. Og mine skolekammerater, eller medstuderende der, de brugte 5 år, de brugte 6 år, der var nogen, der brugte 7 år. Men det her, det er jo også en fortælling, man kan bruge til noget positivt. Det er nok de første, der siger, ja, det er da bare dig, du er da skideheldig, du er handicappet, ikke? Det er derfor, det går så nemt for dig. Vi andre, vi skal jo sidde op og høre på professoren. Og det er jo røvkedeligt, og vi falder i søvn, når vi kommer hjem. Vi kan slet ikke tage sammen til at læse, men man kan jo altså godt indrette sig på en anden måde. Det næste, jeg vil fortælle om, det er de indre stemmer. Kender I dem? Man har sådan en stemme, der siger, det er egoet, der taler. Ej, Lotte, du en spasser. Har du gang i så et eksperiment med på hotellet? Hvem gider overhovedet at komme herned og høre på dig? Du er da torske dum, og hvem bagefter, når vi så har filmet, brugt en milliard på Bent? Og en milliard på Søren. Og alle de andre. Hvorfor tror du så egentlig, at der er nogen, der vil købe et eller andet produkt bagefter, hvis det var, man skulle sælge det? Det er egoet, der taler. Og egoet, det har altid sådan en undertone af, vær rigtig bange. Kender I det? Rigtig bange. Okay, og vi ryster lidt osv. Men så det, der sker ofte, det er, hvis vi lytter, så har vi også en indre lille stemme, det jeg kalder kernen. Og kernen, den væsker altid, have nu tillid til processen. Følg de der tegn, der er ude i samfundet. Når det er Kirsten, hun ringer,
Og hvor jeg bliver med til det her. Ja, øv dig på at stå på livets ja-side, og så hoppe ud i det, og så se, hvad det kan følge med sig af ting og sager. Og så kan jeg være glad for, for jeg har en lille notesbog, hvor der står, at det kunne være sjovt en gang at filme et foredrag. Det er 2 år siden, jeg skrev det i min notesbog. Og nu kommer Kirsten så og spørger, og så tænker jeg, den indre stemme igen. Ej, er det ikke ved at være tid til, at det her eksperiment, det skulle afvikles i dag? Og det er så på den måde, det er blevet det. Så den der tillid til, at når vi snakker til os selv, de små tegn, der kommer, hvordan kan vi følge dem? Så er der nogen, der spørger, hvad er tegn for noget? Er det sådan noget med, at jeg kigger på mit hjerte, og så begynder den at snakke til mig? Er der nogen, der har det sådan? Nej vel, jeg har i hvert fald ikke selv prøvet det, men jeg læser tit i bøger. Lyt til dit hjerte. Ikke? Og så lytter jeg, og der sker ikke noget som helst. Men det, jeg så hellere ville bruge, det var, jamen, hvad er det en indre stemme, eller hvad er ens hjerte så? Jamen, det kan jo være, at Kirsten ringer, eller det kan være, at man læser en eller anden bog et eller andet sted, og tænker, ej, det her det er spændende, eller Tine, hun sidder og blogger, og deler med os andre, hvordan det er at skrive en bog, og så bliver jeg inspireret og tænker, ej, de processer, Tine går igennem, dem kan jeg bare kende på alle mine egne processer, og så begynder vi at inspirere hinanden. Og det er også derfor, at I har det her netværk, kvindenetværk, hvis vi tør i hvert fald at være ærlige over for hinanden, så er det jo, at vi kan bidrage med en hel masse ting på kryds og tværs. Og så skal vi jo hele tiden have forståelse for, at vores proces, den er jo fuldstændig forskellig. At nogen kan sige en dag, det her det er en god idé, og hvad synes du om det og det, og personen siger, du er pip i låget. Men når der så går en måned, eller 2, eller 1/2 år, det kender vi også fra arbejdspladser, så er der en, der kommer og siger, det du sagde den der gang, det var faktisk en god idé, men jeg var bare ikke lige selv klar til det. Så processen, hvor vi selv går med den, tænker jeg, det er den allervigtigste ting, når det er, at vi skal arbejde med fornyelse. Nu har jeg snakket om alle begrænsningerne. Vi så snakker om, hvad er det så for nogle ting, der rent faktisk får en til at handle? Hvad er det så? Og for mig, der er begejstring, det er min drivkraft. Det er jo, at jeg hører et eller andet, der er en, der fortæller noget, og tænker, det er spændende, det her det kan jeg bruge til et eller andet. Og så mærker jeg det inde i maven, altså meget fysisk, at det begynder at boble herinde, og jeg synes selv, det er skide genialt, det jeg har gang i. Og så når jeg går ned og fortæller det til nogen, så skal jeg være meget varsom med, hvem er det, jeg egentlig fortæller de ting til. Prøv at tænke på jeres egne omgivelser og venner og alt muligt andet, så vil jeg være med, at der dukker et navn op, hver gang I har en idé til et eller andet, som I i hvert fald vælger at snakke det med, fordi den person er bare skidegod til at sige, det har jeg også prøvet en gang, og så gjorde jeg det, og så gjorde man det, og man går bare derfra, og man er nærmest fuld, ikke? Det er sådan helt vildt fantastisk og rigtig sjovt, og man har fat i noget rigtig, rigtig genialt, lige indtil man går hen til en af dem. Der har en modsatte virkning. Nu bliver det farligt. Ja, jeg har tænkt på, og det kunne også være rigtig genialt at filme det her foredrag hernede, synes I ikke? Det gør man til at koste en bundegård, og det er der ingen, der gider at høre, hvem gider det, og bla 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 bla. Og så når man går derfra igen, hvad sker der så? Så er man bare fuldstændig nede og tænker, ej, den person har da selvfølgelig ret, ikke? Og det er nogle af de ting, vi godt kan blive bevidste om, som i hvert fald hjælper mig, det er, jamen jeg vælger da med omhu, hvem det er, jeg deler mine tanker med, og det skal helst være nogle personer, som vil bidrage mig i den der proces. Og når jeg så bliver rigtig overbevist om, at jeg har fat i noget, og jeg har bestilt band til at komme og søren og alt muligt, så går jeg til de negative personer og siger, nu har jeg bestilt 2 filmfolk ned til hotellet. Og så siger personen, nå jamen, nu er det også for sent så, men så må vi jo se, hvad det ender med. Og så er man ude over den der proces igen. Så det er bare en af de ting, jeg er meget bevidst om, at man skal vælge de personer, som man har omkring sig, som betyder noget for en. Og så at man bliver ved med at følge de der små tegn indvendigt, og så rent faktisk gør noget. Noget andet, jeg godt snakker om, når vi også er kvinder her, det er kærlighedens flow. Det er måske det samme som begejstring, men kærlighedens flow, det er der nogle kloge folk, der har skrevet en bog om, som fortæller, at kvinder, de er drevet af kærlighed. Kærlighedens flow for en kvinde, det kører på, at man opnår anerkendelse, og at man føler sig værdsat. Og hvis de 2 betingelser, de er opfyldt, så driver vi bare med strømmen og har det godt. Og vi kan udrette mirakler. Man må aldrig nogensinde undervurdere kærlighedens drivkraft. Og det kan vi jo kigge på bare i relationen. De fleste af os, måske ikke lige mig, men de fleste af jer kan sikkert tænke på jeres børn. Og så kan I bare fornemme den der kæmpe store kærlighedsting. Og man kan udrette alt, og man kan nøjes med at sove 2 timer i løbet af en uge. Det cykler bare derudad. Og det er jo kærlighedens flow. Og det, der så er der interessant, det er, hvordan den der kærlighedsflow med anerkendelse og værdsættelse, hvordan kan vi føre det over i vores arbejdsliv? Fordi stadigvæk er det jo nok sådan, at de fleste arbejdspladser, de er meget mandsdomineret. Og mands
mandsdynamikken, det går på frihed og udløsning. Der er ikke så meget andet i mandens liv. Og det kan I godt se, det adskiller jer rigtig meget fra vores værdier, nemlig vi gerne vil opfyldes eller fyldes op med værdisættelse eller værdsættelse og med den her anerkendelse. Og mandens behov, det går på frihed, og når han oplever frihed, det er faktisk fysisk med udløsning. Det er som sagt ikke meget, der finder på det her. Det er rigtigt, det er professorer, der siger det. Når han får sin udløsning, så har han fået det, han skal, og så oplever han friheden. Det er også derfor, man kalder en orgasme eller en udløsning for den lille død. Og de to ting, de kan ikke rigtig kombineres med kvinde-mand. Hvis vi fører det over på vores virksomheder, så får det typisk det resultat, når vi snakker frihed og den her udløsning. Jamen det bliver meget bundlinjefokuseret, når mænd snakker virksomhed, ikke? Det er den der med, at vi kunne lige så godt line dem op, måle dem, og så finde køjen vinder. Så lader den slet ikke være i den virkelige verden, så vi bliver nødt til at overføre den på, at det drejer sig om at have den bedste bundlinje, eller at det drejer sig om at have de fleste medarbejdere, eller at det drejer sig om at kunne arbejde flest timer. Så der har vi så som kvinder altså lidt nogle andre ting, og det der kunne være interessant, det er selvfølgelig at føre de her ting over i vores virksomheder. Og det er så det, jeg vil prøve at fortælle jer om i næste del. Og det skal vi til at lege lidt, fordi jeg har nemlig taget nogle ting med. Men nu her skal I lige have sådan en akut behandling mod negative tanker. Man tager en blyant. Akut behandling af negative tanker. Og sætter man mellem tænderne. Ikke? Og man må ikke røre med læberne. For det her er også en undersøgelse. Det er slet ikke noget, jeg finder på. Men når man ikke rører med læberne. Ikke? Her snyder han helt lyd. Ikke? Og hænderne over navnene, så hjælper det også rigtigt. Og det gør, eller overhovedet godt, der er nogle retterne der. Kan I mærke allerede fysisk, at der så sker noget? Den samme undersøgelse lavede, der skulle nogen sidde, de måtte ikke røre med tænderne, men nu kun røre med læberne. Okay, så ser man rigtig sur ud. Og øvelsen der gik så på, at de her folk, der så havde lavet de her ting, jamen de skulle læse to historier. Den ene det var en vittighed, og den anden det var sådan et eller andet forfærdeligt. Og så bagefter blev de her folk spurgt om, hvilken historie de huskede bedst. Og det siger jo sig selv, ikke? Dem der sad sådan her. De kunne overret huske den der vittighed. Og de der sad sådan her. De kunne fortælle om død og ødelæggelse i Pakistan, eller hvorhen det nu foregik. Så det er jo faktisk et eksempel på, at hvis vi bare ændrer vores fysiske kropsholdning til et eller andet, så ændrer vores tanker os også, og vi husker på en anden måde. Det var den ene øvelse. Bagefter så får I udleveret sådan en lille ting, og det kan I andre, må du godt begynde at gøre egentlig. Der får I den, fordi så kan I få den med hjem, så der står blyantøvelse, akut behandling og negative tanker. Det kan I huske det. Vi har sådan en energiøvelse. Energiøvelse for mig, det er, når jeg sådan, nu skal jeg have et eller andet retssag, eller jeg kan ikke tage mig sammen, og jeg har egentlig besluttet mig for, at jeg ligesom Tine på et tidspunkt engang vil skrive en bog. Men hvordan kan jeg så rent faktisk få noget energi? Og energi, det er simpelthen også så simpelt. Man står og stiller sig op, og så gør man sådan her. Prøv det lige. Op og stå. Ja, det går. Og det er en af mine kollegaer, der lærte mig den, hver gang han så mig. Eller ikke hver gang, men nogle gange. Ah, det er så dejligt at se, og det sagde han også til alle vores medarbejdere. Og vi blev så glade, ikke? Så man kan jo mærke energien mellem hænderne. Så den holder altså også lidt tid. Så det er bare blyant i munden. Og... eller? I skal have en anden øvelse. En tredje øvelse her, den gik på, er der nogen af jer, der har hørt om Martin Eriksson? Er der det? Hvor mange har prøvet op med hånden? Hvor mange har hørt ham? Ja, helt fantastisk, ikke også? Og han sagde hele tiden, han var nede på hotellet nede i Tarm. Og så sagde han hele tiden, dag i dag bliver en fantastisk dag. Er det ikke rigtigt? Eller er der nede? Og han sagde det hundredvis af derfor, og sidst så troede vi andre også på det, så vi løb rundt. Dag i dag bliver en fantastisk dag. Og den bruger jeg altså også. Så sidder jeg i min bil, og så sidder ungerne bagved. Dag bliver en fantastisk dag. Og så sidder de og gentager dem. Fantastisk, fantastisk, ikke? Og det gør det jo typisk, fordi man viser sig selv. Det er godt med noget indoktrinering. En fjerde øvelse, jeg laver, det er modsat tænkning. Det er sådan, når det er sådan helt kikser oven for mig oven i hovedet. Så siger jeg altid, hold kæft, flotte, du er en fiasko, altså. Hvad har du gang i? Så modsat. Nej, jeg er da ikke en fiasko. Jeg er da pissegenial.
Og så går hun og siger, du er da bare genial, ikke? Altså, og sådan i starten, så om ikke andet, så begynder man da at grine af sig selv, eller også gør ungerne, hvis du ikke selv gør det. Så jeg har i hvert fald opdaget, at når man, hver gang man har en negativ tanke, vender den til noget positivt, og allerbedst får den lige skrevet ned, så går man og griner af det, og så lige så langsomt, så bliver den der angst, der lige forfølger, den bliver ligesom, jeg er på flugt igen. En femte øvelse. Er nogen af jer, der ved, hvem Jack Osborne han er? Ham der, sønnen til ham der, Ozzy Osbourne, sådan en eller anden heavy, et eller andet musiker. Og hans søn, da han blev født, eller han var ikke ret gammel, så de der pipilåede forældre, de synes, lad os invitere nogle kamerafolk ind i vores hjem. 24 timer i døgnet, det kan blive rigtig sjovt. Og alle englænderne, de sad bare og lappede alle de her ting i sig, ikke? Og Jack Osbourne, han blev altså sådan lidt pipirune, altså han blev alkoholiker, og han blev narkoman, og det er en fuldstændig kage for ham. Og så lige pludselig, så er der sådan nogle tv-folk, der kommer og siger, ved du hvad, Jack, du skal bare på en tur, hvor du skal opleve en masse ting og flytte nogle grænser. Og der så jeg så et af afsnittene, og der ham der, den der narkoman, der han er ude i en eller anden jungle i Japan, og så blev han undervist af et par munke, og det han skulle undervise sig i, det var, at han skulle finde ro til at lave en øvelse. Og det gik ud på, at man tog hen til et vandfald, og vandfaldet det fløj ned med fra 30 meter i frit fald. Og så de der munke, de lavede en øvelse, det de gjorde sådan her, op, og så sådan her, og så trådte de ind i vandfaldet. Ikke? Og så kunne de stå der 10 minutter, og det er altså bare vand 30 meter op fra. Altså, nogle gange, når man har rigtig gas på bruseren, ikke? Altså man kan godt mærke, at det rammer lidt, ikke? Prøv lige at forestille jer fra 30 meter, og så bare tonsvis af vand ned i hovedet på ham. Altså, jeg blev sådan helt fascineret af det der program, at han løb rundt der. Han var ikke påvirket, vel, men han var flommefed og så ikke specielt tiltalende ud, og var egentlig lidt ligeglad med det her, men han fik så undervisning af de der munke. Og så, gud hjælp mig, om manden han ikke lavede den der øvelse, ding. Og så trådte han ind under det der vandfald, og så stod han der i 10 minutter. Sidst så kom der to munke, og hører ham ud af vandfaldet igen, fordi han er jo helt væk, altså han er jo nærmest gået i trance eller et eller andet. De to andre, der var med, som var almindelige sportsfolk, de kunne ikke holde til det. De stod derinde i 20 sekunder, og så fik de ondt i hovedet og trådte ud. Men da jeg så ham gøre det, så tænkte jeg, hvad hvis sådan en narkobrav, han kan gøre sådan nogle ting, ikke? Hvad piver vi egentlig over? Så er nogle gange, hvis der er et eller andet, der er helt uoverskueligt, man skal gøre, så lærer jeg det der, og så siger jeg, 10 minutter. Det var en øvelse også. Og så en sidste øvelse, det har jeg taget den her med. En planche. Den her er et eksempel på en planche. Hvis vi ikke skriver ting ned, så realiserer vi den heller ikke. Hvis I ikke skriver ting ned, så realiserer I dem ikke. Og det er så enkelt. Hvis der er nogle ting i jeres liv, I gerne vil, så begynd at skrive det ned. Det her, det er sådan planche, ikke? Jeg sætter og klipper og klister, og ungerne de har også, og det var rigtig sjovt. Jeg har egentlig ting, jeg ikke har taget til mig endnu, men som jeg virkelig øver mig på. Jeg har skrevet virksomhedens vej til succes. Giv medarbejdere en oplevelse af at have kontrol over tingene. Skab klarhed over virksomhedens opgaver og retning. Udvis synligt lederskab. Skab en frihedsfølelse og gensidig respekt hos alle i organisationen. Og lad alle i virksomheden få selvmedbestemmelse og medindflydelse. Og hver gang jeg hænger vasketøj op, ikke? Den hænger nemlig ude i mit baggang. Så kigger jeg på den, og så bliver jeg gjort opmærksom på, når ja, det er det, der går. Fordi hvis man har en træls dag, så er det altså bare ikke sådan nogle ting her, man tænker, vel? Så er det egoet, der bare kører. Åh, det hele det røvnøgler. Åh, jeg bliver aldrig sådan noget. Åh, min mand han er også en spas, og det er de alle de andre også. Åh, den kører der ud af. Men hvis man går ud og hænger sit vasketøj op, for det sker det jo sådan cirka en gang om dagen, så bliver jeg i hvert fald gjort opmærksom på nogle af de her ting. Anden ting, jeg også har, det er, at jeg har notesbøger. Mine notesbøger. Nu har jeg kun to med, men jeg har gang i 14 bøger, talte jeg lige. Jeg gad ikke tale 14 med. Forskellige størrelser, forskellige farver, og der skriver jeg alle mulige sjove ting ned, jeg læser, eller
Tine, du er med i den her bog. Tines blog er meget inspirerende, ikke? Og så træder jeg et par notater ned der, fordi Tine, eller alle de andre steder, hvor man finder inspiration, har været nogle processer igennem, hvor de konkluderer nogle ting. Og hvorfor skulle jeg gå den samme proces igennem som Tine? Det skal jeg selvfølgelig på min egen måde, men hvis hun har nogle konklusioner, jeg rent faktisk kan bruge til noget, hvorfor så ikke skyde igen mig? Og så tager de der konklusioner, og så øver sig at gøre det. Forstår I? Den her bog, jeg startede med, den startede med i forbindelse igen for lidt. Kan vi jo nå det her? Er I okay med, at I... Ja. Det var fordi, I har hørt om de der millionøse piger. Hvor mange har hørt om dem? Der er nogen dernede, ikke? Ja, det er, der er nogen, der ved. Ja, ja, der er også nogle mine medarbejdere, men I andre, I ved ikke, hvad det er, eller hvad? I andre ved, okay. Det er sådan nogle piger. Kender I bogen Kernesund Familie? Ja, det er der også nogen, der kender. Kernesund Familie, vi har en søn, der er autist. Og fordi han var autist, så er der nogen, der sagde, at vi skal bare ændre på hans kostvaner, og så blev alt bare, ja, så løb man rundt igen med hænderne over hovedet. Og det var selvfølgelig interessant at arbejde med, og så vi købte den der bog, og så droppede vi alt, hvad der hed mælk og gluten og alle de der ting der. Og så skete der det, hov, jeg tabte mig 5 kilo, det var jo ikke meningen. Det var da meningen, at ham autisten, han bare skulle blive normal. Og min mand, han tabte også 5 kilo. Og autisten, han var stadigvæk sådan lidt pipelåd, det er jo handicap, ikke? Men han blev gladere, og vi blev selvfølgelig ikke kureret på det, vel? Men så var der sådan nogle ting, nå jamen, hov, det virkede godt i vores familie. Og det er hende her, der har skrevet bogen, så lige pludselig sætter sig sammen med to andre smarte piger, og de sidder i den her stol, i en sofa, og fortæller, hvordan vi alle sammen kan blive pisserige på 8 uger. Så lyttede jeg altså sådan lidt. Folk i medierne, de gik fuldstændig amok. De var bare de største narrøve, der kunne gå på 2 ben, og de var bare ude på at snyde folk og bedrage og alt muligt andet. Og der sagde min stemme mig, nej, det er ikke den erfaring, jeg har af hende Inka, der har skrevet den der bog, fordi hun har hjulpet vores familie. Så i stedet for at gå i selvsving og koma over det, så tænkte jeg tror da egentlig, jeg udsætter mig selv for det der projekt der. Så jeg gik i gang med at læse bogen, og så lavede jeg mit 8-års projekt, og det er så kommet i gang med. Og faktisk et af de her ting, som er i 8-års projektet, men det er selvfølgelig det her foredrag i aften. Det passer jo perfekt, Kirsten, når du ringer i 8-års projektforløbet og siger, vil du gøre det her? Nå, jo, der var der en mulighed, og så må man arbejde videre på det. Altså, det vigtigste, og I får den, den står, den er lagt om her, men det er altså kun de ting, I skriver ned, som I rent faktisk realiserer. Så lad være med at skrive, at I ønsker død og ødelæggelse, heller ikke over jeres eksmand eller andre, fordi det kunne være, det gik ud over hende selv. Den anden ting, vi skal, og det ved jeg slet ikke, om vi bare skal hoppe over, men det var det juridiske, fordi det synes jeg selv ret kedeligt, ikke? Men I må gerne høre om det. Jeg har lavet sådan en lille planche der, hvor jeg tænkte, hvis I skal have 5 gode råd med hjem, så kan I se den på første side af det, der lige er blevet uddelt. Og grunden til, at jeg har skrevet 5 tip og kaldt det personligt, og så ved siden af juridisk, det er fordi, I har læst alle de her råd, der kommer nu. Men I har aldrig gjort noget ved det endnu. Er det ikke rigtigt? Hvor mange har lavet et testamente? Ja. Ja, men prøv at se, hvor få det er, ikke? Hvor mange har lavet en pensionsægtepagt? En ægtepagt? Ja, ja, Lotte, du... Det er da til sin egen fordel, er det ikke? Jeg er gift med en revisor, så det er vigtigt at være oppe på mærken. Ja, men det var dig, der var på mærken. Var det dig, der var på mærken, eller var det ham? Mm, altså, jeg hører, han rådgiver andre, så er jeg med på, ja. På lykker. Ja. Okay, men det er jo faktisk de der ting, at vi ved godt alle de der juridiske ting, vi egentlig burde gøre, men der er så et eller andet, der hindrer os i rent faktisk at gøre det. Og det er derfor, jeg bygger det op til en personlig del og en juridisk del. Så et af det er jo, tag ansvaret på dig selv og gør en forskel. Hvis nu man tager ansvaret med sit eget liv, så affører det jo også automatisk, at hov, hvorfor er det egentlig manden, der står på skødet? Hvorfor er det ham, der står på bilen? Jeg bidrager da også, jeg tænder det mindst lige så meget som ham, og jeg putter også ind på budgetkontoen. Bliv økonomisk bevidst og sæt jer ind i tingene, og skriv aldrig under på hvad som helst, for det kunne jo lige så godt være, at I havde en af de her mænd, som er i gang med at måle den. Det er jo en årsag til finanskrisen, ikke? Det er jo fordi, den ene mand efter den anden, den der ejendom, der er ude i Herborg, eller hvorhen det nu måtte være, den er bare fed, jeg har aldrig nogensinde set den. Den sidste gang blev hun solgt for 1 million. Og selvfølgelig skal den da sælges for 1,5 million. Og inden vi får set os om, så er en eller anden ejendom ude i Herborg blev solgt til 5 millioner. Der er aldrig nogensinde nogen, der har været at kigge på den ejendom. Så derfor kan det være farligt at skrive under på hvad som helst, for det kunne jo være ham manden, der er ved at måle og har gang i en hel masse ting. Hans udløsningsjagt, eller hvad vi skal kalde den.
I lukker ørerne, I går bedt os hånden. Og Jan, jamen hvis han er gang i de der ting, så er der altså mange eksempler på, at kvinden hun lige pludselig skriver under. Nej, ja, jeg står der lige med som meddebitor her, min mand han har styr på tingene. Og så er det lige pludselig, at han går konkurs, så efter man altså også selv får den gæld, hvis man har skrevet under. Toren der er at skrive, værdsæt dig selv. Og hvis I værdsætter os selv, så får vi styr på vores egen pensionsopsparing. Og vi gør noget for at sikre vores egen fremtid. Og det bør vi gøre, fordi vi kvinder, vi går rundt. Kærlighedens flow. Og han elsker mig, og han anerkender mig. Han værdsætter mig, jeg får blomster, jeg får alle mulige sjove ting. Men jeg glemmer lige de der ting, som vedrører 3 år, eller 10 år, eller 20 år frem i tiden, nemlig at få en pensionsopsparing. Træerne, den personlige tid. Ha' tillid til dig selv, og opgive aldrig nogensinde din drømme. Og det kunne jo være, at man lige spurgte sig selv, hvad kunne jeg egentlig godt tænke mig at have gjort som barn? Og nogen fortæller, ja, men personligt for mit eget vedkommende som barn, der kan jeg huske, at jeg gik hjem fra 2. klasse op ad bakken og på Gamle Kongevej her i Hvidebæk, og så tænker jeg, hold op, skal jeg gå i skole så mange år, før jeg kan sige, nu er jeg advokat. Selvfølgelig har en far, der er advokat, så jeg sådan blev flasket op med det, men jeg kan huske sætningen, at det var det, jeg ville. Og så i stedet for, når folk spurgte, hvad du er, så sagde jeg jo aldrig, at jeg ville være advokat. Men jeg sagde til mig selv, jeg vil være advokat, og hvis der dukker noget andet op på et tidspunkt, så gør jeg jo bare det. Det gør der jo ligesom ikke, vel? Man har sådan ture med alle mulige underlige ting undervejs, men det var egentlig det, jeg satte mig for dengang. Så det skal I heller ikke. Hvis I har det, så kan I sagtens nå at sadle op. Hvis vi så overfører det på det juridiske, det her med at have tillid til dig selv og aldrig opgive dine drømme, jamen så dygtiggør dig selv. Og gør opmærksom på dig selv. Det vi finder rigtig dårligt til, det er, at de mandlige, ja, jeg synes lige, jeg lavede et resultat i sidste måned, og nu vil jeg godt lige have lønforhøjelse med helst 70%. Ikke også? Og kvinderne. Ja, hvorfor siger han aldrig min resultat? Ja. Ah, hvorfor kommer han ikke og siger, godt nok dygtig? Det er sgu også bare pisse træls. Ikke også? Og vi har bare gået til den samme sulteløn, havde han sagt i rigtig mange år. 4. Det er den her fældtegnene i dit liv. Udfordre dig selv og flytte din komfortzone. Det her er et eksempel på, hvordan man flytter sin komfortzone. Nå, i hvert fald på mit vedkommende. Ja. Men udfordre sin komfortzone, det kan altså også godt være noget med, at man lige tager en snak med sin samlever eller sin ægtefælle og siger, helt alvorligt, vi skal have et testamente. De fleste kvinder, de får bare en knude i maven lige så snart. Ved, hvis nu jeg går hen og snakker med min mand om ægtepagt og testamente, så tror han sikkert, at jeg vil skilles. Ikke? Det er jo kærlighed, det er anerkendelse og flow, ikke? Hvis det er så fedt, og så glemmer vi de andre ting. Det kunne godt være, at jeg elsker dig bare super meget, og hvis nu du skulle ske os noget, så kunne det bare være så rart, at vi havde haft den her snak om, hvad der egentlig skal ske med ungerne og med dig, hvis det er mig, der dør først og modsat. Man kan godt tage snakken, uden det bliver noget, ellers sender I den bare ned til mig. Skal jeg nok tage en snak med den indledningsvis? Det er jo et faktum, jeg synes, der er vigtigst, men det er gifter med den rigtige mand. Lev nu ud af det, som er. Tingene, de ændrer sig, men vi finder den rigtige mand, og det når rigtigt, det er jo så skide nemt at sige, jo, men det har noget at gøre med, hvordan vi selv reagerer på det ægteskab, vi lever i. Men den rigtige mand, efter min opfattelse, det er altså en, hvor man godt kan sige, skal vi ikke få den her pensionsægtepagt, fordi jeg har altså gået hjemme og passet alle 5 unger, og du har været på arbejdsmarkedet, og du har din pension, og du har tjent meget høj løn, fordi det er selvfølgelig mig som kvinde, der går ned i tid. Hvordan får vi egentlig fikset det her? Og hvis han er den rigtige mand, ligesom Lottes, og måske også revisor, eller hvad der nu mere skal til, så siger han selvfølgelig, jo skat, jeg elsker dig jo rigtig meget, altså Lotte. Ikke rigtigt? Jo. Så du fik din pensionsægte pakke. Og det er også det med, at så man også giver rum for hinanden, hvis det er, at man vil forskellige ting. Det kunne jo være en uddannelse, en C-latter eller sådan noget. Selvfølgelig skal han være med på den del også. Det sidste afsnit, det er selvfølgelig, hvad er det så, vi har gjort i vores virksomhed? Jamen, en karakteristik af advokatbranchen. Jeg vil gør jeg sikkert en hel masse forestillinger, og mange af dem, de er sikkert også helt rigtige. Men det er jo typisk mandsdomineret branche. Det er ham, der omsætter for mest, for udfaktureret flest timer. Ham med den største, i hvert fald pengemæssigt, som er den, der sidder øverst i hierarkiet. Og typisk ham, der er pisse dygtig fagligt og har gang i sine kunder og sit område. Tror I på, at han er den dygtigste leder? Nej, vel? Der mangler noget, fordi grunden til, at han omsætter så meget, det er, fordi han bor sig inde på sit kontor, og så kører han bare det der igennem.
Og nu var jeg også i en virksomhed, hvor det var min far, som var ham med den store. Nå. I hvert fald omsætningsmæssigt. Så jeg kom jo her med alt mit selvudviklingspis. Så nu skal jeg være medejer. Er det ikke spændende, sagde jeg så til dem alle sammen. Og det tror jeg ikke helt, de synes alle sammen, vel? Der er dog nogen, der er flinke. Heidi, hun er en af dem, der kom til scene, og hun blev ansat, fordi jeg skulle have en, der kunne sige, ja, hvad har jeg gjort? Men de andre, som var flasket i den kultur, som min far havde skabt, nemlig ham, der sidder der og omsætter, og tingene kører på en bestemt måde osv., det må også være rigtig svært, at nu kommer datteren ind, og nu er hun medejer, og nu vil hun have, at vi skal have alle mulige underlige ting. Men de tanker, jeg havde i hvert fald dengang, jeg sagde til min far, han havde spurgt sådan flere gange, igen en karakteristisk forskel på mænd og kvinder, det var, at dengang han var færdig som advokat, man er fuldmægtig i 3 år, hvor man er i lære, og når man så bliver færdig, så kommer hans chef dengang og siger, hvad, kunne du tænke dig at være med her i Bæksten? Og så siger han, ja da, det gør. Men de tænker ikke. De er sådan mere, ja, jeg er kongen, og ja, den er så stor, og jeg kan det hele. Sådan siger selvfølgelig ja. Og dengang jeg blev færdig som advokat, og min far han sådan, hvad tænker du om fremtiden? Åh, jeg skulle i hvert fald ikke være med, ej, jeg skubbede den der alt for langt væk, ikke hele tiden. Så det gik faktisk 8 år, hvor jeg arbejdede i Bæksten. Hvor et kæmpe forskel, ikke? Ham 3 år, mig 8 år. Før jeg nåede frem til, det kunne da egentlig godt være. Nu sidder jeg i Hvidebæk, jeg har mine børn, jeg har min mand. Er det ikke snart på tide egentlig, at man kigger på det der lige for, i stedet for hele tiden gå rundt og fortælle historien om, at det kan også godt være på et tidspunkt, at vi flytter til København eller et eller andet underligt. Og det vidste jeg jo godt, at det kommer aldrig til at ske. Og så læste jeg en rigtig god bog, Alkymisten. Er der nogen af jer, der læser den? Er det ikke? Nej, men en rigtig god, en selvudviklingsbog også. Det er sådan noget med en lille bundeknold, som passer nogle form. Og han skal ud og opleve verden, og så ender det selvfølgelig med, at verden, det er jo der, hvor han kom fra. Han skal bare igennem en hel masse udviklingsting, og så ender han det samme sted, hvor han egentlig startede. Og da dengang jeg læste den bog, det var jo i sommeren 2006, jeg siger, okay, hvad er det lige for nogle historier, man fortæller sig selv? Hvorfor er det, man ikke ligesom forhandlede? Fordi det var der så oplagt. Så efter sommerferien, efter at læse en bog, så siger jeg, ja, jeg ved godt, jeg er en spasser, og jeg tager lidt lang tid og sådan noget, men jeg vil gerne være med, hvis jeg stadigvæk gerne må. Og det sagde han, så det måtte jeg jo gerne. Og så købte jeg 51% af virksomheden, og så var det så den her fornyelsesproces gik i gang, fordi jeg meldte jo ud, jeg blev en medejer, og nu skal vi revolutionere hele advokatbranchen. Er det ikke spændende, ikke? Og folk jo har tænkt pip i låget igen, ikke? Altså, det var kun mig selv. Men vi gik i hvert fald i gang. Og der tænkte jeg, hvis jeg skulle drive virksomhed, og jeg er kvinde, jeg er i Vestjylland, og det er min virksomhed, så skulle jeg gøre noget andet, end det min far gjorde. Og så ville jeg jo gerne have kærlighedens flow ind i min virksomhed. Så det var sådan nogle ting, vi begyndte at arbejde med. Hvordan får man kærlighedens flow ind? Man begynder at sige til personalet, ej, det var skide godt, det brev der. Ingen fejl. Eller hvad man nu starter ud med. Og det starter jo i det små, ikke også? Det var bare no, og der var nogle små ting. Jamen ved I hvad? Ting, de sker, fordi de sker, og det kan vi ikke ændre på. Så fejltagelser, det er bare et resultat. Og når man har et resultat, som man ikke kan leve med, så må man jo gøre noget andet næste gang. Men det blev i hvert fald ikke sådan noget med, at man skulle have skoleret nogen som helst steder. Så det vi sådan tænkte, eller jeg tænkte, var, kan det være personale tænker? Det er jo en af kvinder på den her arbejdsplads. Kan vi hvad de egentlig tænker om virksomheden? Så vi tog baseretur. Og så spurgte jeg, hvad tænker I? Og det, der var tankevækkende, det var jo, på det tidspunkt har vi nok været i de her 8 medarbejdere, at alle fortalte den samme historie. Prøv det lige med jeres egen medarbejder, så find ud af, når I hørte de første 3, det er spændende, var du føler, der kom i hvert fald 1 guldkorn mere med. Men når du snakker om nummer 4, 5 og 6, så er historien helt den samme. Og i vores virksomhed, der gik det på, vi kunne faktisk godt tænke os lidt mere munterhed. Sådan der. Er det ikke taknemmeligt? Det må være det nemmeste at skabe lidt munterhed i en virksomhed, ikke? Så jeg sagde, ja, fedt, så kan vi lave ståmøder, og vi kan begynde at massere hinanden. Og jeg synes selv, jeg var sjov, ikke? Men personalet var, vi skulle i hvert fald ikke røre ved hinanden, vel? Ej, det kom godt nok for tæt på. Og det der med at stå i et lokal hver morgen, 8:30 eller 9:00, eller hvornår det var, vi stod derinde, det er sådan virkelig grænseoverskridende, fordi man er bare vant til selv at sige, god morgen, og så sætter man sig ned, og så laver man sine ting. Nu skulle man lige pludselig forholde sig til hinanden.
Altså, og vi vil jo egentlig gerne bund og grund forholde hinanden sig til hinanden, for det er det, kvinderne går ud på. Kærligheden, flow, anerkendelse og værdsættelse. Men der skete bare ikke så meget i den retning, så det var noget, vi ligesom skulle øve os på, fordi kulturen i en virksomhed, den kan have så meget andet inde, som gør, at de der små pip, at de sådan flader ud. Men det, der var det interessante, det var jo, at når alle sammen ønskede det, så blev vi også gøre noget. Og det var jo rigtig taknemmeligt, når folk de begyndte at, det der, det du var ikke, og så videre. Ah, men hvor var det, du sagde dengang, vi havde medarbejderudviklingssamtale, der sagde du, at du gerne ville have mere munterhed. Og det er mit bare bidrag til munterhed. Har du et bedre forslag til, hvordan vi så kan få munterhed ind? Og så begyndte tingene jo lige så langsomt at udvikle sig. Nogle af de ting, som det så udmyndte sig i, det var, jamen okay, hvad er det så, hvad er det, vi sælger som advokater? Så er der nogen, der siger, juridisk rådgivning. Og så tænker folk bare, åh, gab. Og så er vi hen, hvad vi har snakket om, vi bor i her i aften, der, jamen okay, nej, det vi sælger egentlig, det er også løsninger til folk. Vi vil gerne have løsningen på en eller anden problem. Og det vi gør, det er, at vi rådgiver mennesker. Så vi fik jo et motto, der hedder løsninger med fokus på mennesket. Og det synes vi var skide godt. Det kunne vi bruge i alle sammenhænge. Vi kunne også bruge dem over for hinanden. Hvis det er løsninger over for en medarbejder, eller det er en løsning over for en samarbejdspartner, eller det er en løsning over for en kunde, så er det egentlig det samme, så dækkede det det hele. Og så begyndte det at blive sjovt, eller jeg synes i hvert fald, det var sjovt, at finde ud af, jamen, hvordan kunne man så signalere det der endnu mere, at man gerne ville have fokus på mennesket. Men det blev så Hanne Øksenholdt, journalist her på Herning Folkeblad. Hun ringede på et tidspunkt og sagde, Lotte, jeg skal bruge en kvinde, som ikke dyrker aerobic, og det er noget med, at du bokser. Og Lars Løkke Rasmussen, dengang han var sundhedsminister, der ville han gerne have gang i et projekt, der hed Gang i Danmark. Og det var vist, da han droppede smøgeren og begyndte at cykle på arbejde eller sådan noget. Men Hanne, hun kom så ned. Og så siger hun, vi tager lige nogle billeder nede i bokseklubben. Og der stod der, og der blev taget et par billeder. Og sendte det så på en forside på Herning Folkeblad, og inde under Hvidebæk-stationen, der fik den hele siden. Og det, der var det mest sjove, det var, at ungerne ude på gaden, åh, hey, Lotte, du bokser! Pensionister nede på gaden, åh, jeg sørger, du bokser, og tror du, nogen på højt ned i bokseklubben, eller hvad? Det var rigtig spændende. Eller kunder eller klienter, der begyndte at sende en mail, ej, vi så det der. Og tro mig, der var aldrig nogensinde med respons på en juridisk artikel, vel? Men det der, det var helt vildt. Så der begyndte at sætte nogle tanker i gang, at det var da godt nok tankevækkende, det kunne give så meget, at vi tænkte, hvorfor får vi ikke en fotograf ud, og så kunne hver medarbejder tage en personlig ting med, som stod for noget i dem. Og det gjorde vi så, vi en fotograf ud, og folk de havde bøger med, og det, min far, ikke jo, det er underligt, og det gad heller ikke, og sådan noget. Så det var så normalt, at jeg blev nødt til at køre over på en adresse, finde en golfkølle, og så sætte den ned på kontoret, og så får fotografen sådan cirka et halvt minut sammen med ham, og så siger hun, hvad Poul, kan du ikke lige tage golfkøllen op bag nakken? Og så for sjovt, så gør han jo sådan, den vil jo opdrage, vil gøre, hvad man får besked på, ikke? Så han tager den der kølle op, og så tager hun et klik, ej, nu gider jeg ikke det her mere, så gik han, det var et skide godt billede. Og I kan selv se det, der er jo lige øverst der, er det ikke? På en af dem, ja ja. Og så sagde han, det er bare godt taget det der med det, fordi der var han godt nok ikke tilfreds. Men der er jo så et eksempel på, som I kan se, vores jurister, ikke? Så Michael, han spiller fodbold, og Berit, som sidder herovre, hun rider, så hun har ridehjelm på. Og alle sekretærerne har vi så gjort det samme. Og så er vi jo med til at fortælle, at vi ikke bare er nogle kedelige, uundværlige, som vi kalder vores sekretærer, eller advokater, eller jurister. Nu er vi også de der mennesker, der er bagved. Og det giver en hel masse respons. Nu kommer vi til alle de her ting, som der også står på det, I har fået udleveret. Eller det passer ikke. Vi får det lige at line op. Hvad er det for nogle ting, vi så rent faktisk har gjort? Vi har indført morgenknus nede ved os. Ja. Yeah. Hvis der er nogen af jer, der ser det der hånden på hjerteprogram, så er der knus der, og så siger folk, jeg har set det der fjernsyn. Var det bare lige til ære for Bent, at I kyssede hinanden og krammede hinanden den dag? Så nej, det gør vi hver eneste morgen. Og hver eneste morgen, så møder personalet hinanden med high five også. Så får man øjenkontakt, og man finder lige ud af, hvor folk de er henne. Og nu er I jo alle sammen. Vil I undvære det? Nej. Nej. Og det bliver også sådan en ting, og lige for at gøre det der med morgenknus færdigt, så er det faktisk sjovt, fordi nogle gange så er det enkle, altså det virkelig, virkelig simple, som er usædvanligt. Det er da simpelt og enkelt at give hinanden sådan her. Altså, det er en fysisk handling. Det er ikke sådan noget, der kræver det helt vildt af. Men det er usædvanligt, fordi det er det, folk snakker om.
er det rigtigt, gør I det der? Det er det, der fylder alt i folks hoveder, når de snakker om vores virksomhed. Eller i hvert fald det, jeg hører, når de spørger, det er rigtigt, de gør det der? Ja, det gør vi, det har vi gjort i flere år nu. Og det startede ud med efter Martin Eriksen, hvor han løb rundt og sagde, dagen i dag er en fantastisk dag. Og så møder vi hinanden anden gang og siger, ja, det er en fantastisk dag. Og så griner man, og så har man ligesom fået et eller andet med sig på vej. Morgen knus, high five, det gør vi. Vi laver medarbejderudviklingssamtaler på gåture i naturen. Det er faktisk meget mere rart, end at sidde ved et eller andet konferencebord, hvor man har sin kop kaffe og chokolade og øjenkontakter. Man skal måske snakke om nogle ting, som er lidt personlige, og hvad vil man, og alle de der ting. Men hvis man går ved hinanden, hvis I har gået tur med jeres ægtefæller og børn, så er det faktisk der, man snakker bedst. Så det er nogle af de ting, vi også er begyndt på. Så er vi meget mere projektorienterede nu. Altså vi kan godt sætte et eller andet i gang, og det kan godt være, at det ikke bliver til så meget, men vi prøver at sætte et ord på det projekt, vi arbejder med, og så er der så nogen, der gør noget. Og det, der er det sjove nu, nu har det været siden 2006, vi har været i gang i processen, det er, nu er man ikke længere styr på, hvad det er for nogle projekter, der kører i huset, fordi der sker noget, når der sker, og folk de vælger jo egentlig gerne, men det er ikke sådan noget med, at vi, nu skal du stå skoleret om nu, og så kører det, men vi får egentlig gennemført mange sjove ting. Eksperimenterne. Det er også interessant, at det her det er jo en del af et eksperiment, men vi har haft andre eksperimenter, f.eks. med at ude og holde et foredrag ude i Faster Andels kasse, og så sidder jeg og snakker med Heidi og Randi, to af mine medarbejdere, og siger, hvis vi skal lave det her til et eksperiment, som virkelig rykker, hvad skal vi så gøre? Så vi blev enige om, at nu går vi ud og holder det her foredrag, og så siger vi til folk bagefter, det var noget med den nye arvelov, at i hele juni måned, der må I ringe ned på kontoret, og så må I få lavet de her dokumenter, som vi har snakket om her i aften. Og I må selv bestemme prisen. Og folk er bare, en advokat, der siger, at vi selv må bestemme prisen, det kunne de bare overhovedet ikke. Men det skulle jo være sjovt, så betingelsen var, at når de ringede ned på kontoret, så skulle de sige, kodeord Faster Andels Kasse. Og vi syntes, det var så sjovt, at de skulle ringe derned og sige, kodeord Faster Andels Kasse. Og vi ringer der bare nu, der er 70 mennesker til det der foredrag. Ringer alle bare nu og så videre, skal vi bare overarbejde helt vildt. Ved hvor mange der ringer? To. En. Og det var sidste dag. Kan jeg nå det nu? Ja. Kod over første handske. Det er altså også et eksperiment, og man ved ikke, hvad der kommer af det. Men det, der var det sjove ved lige præcis det foredrag, det var, at jeg blogger jo, og så fortæller jeg om de der eksperimenter i gang, og så vil vi så lave filme det der, og Heidi, hun fik et kamera, og hun ved ikke helt, hvad hun har gang i. Det gør jeg heller ikke, det er blandt andet derfor, at vi har hyret band der i aften, ikke? Men sådan, man står der, og man filmer med sit hjemmekamera, og man får en lændig kvalitet, og bagefter kan man bare se, okay, der er altså en grund til, at der findes nogen professionelle sådan noget her. Så det vi gjorde, det var, at vi bare samlede det der foredrag til 2-3 minutter, og så lagde vi det op på YouTube og på den der hjemmeside, og det synes vi var helt vildt skægt, ikke? Altså, men så et eksempel på. Og hvad affører sådan nogle ting sammen? Det affører selvfølgelig, at folk de snakker sammen, men også, at vi bliver mere modige i organisationen, at vi godt tør at lave sådan nogle ting, og så griner vi af, at det var ikke heldigt, eller det der, det var sjovt, eller næste gang, så bygger vi noget andet på, og så bliver det meget mere humoristisk, og så får vi den der munterhed ind, som vi har snakket om. Det vi også gjorde, det var, at vi sendte nogle medarbejdere på pressekursus. Jeg tog selv på et pressekursus, lige inden jeg blev medejer, for at finde ud af, hvad er det, folk de gerne vil høre noget om. Hvordan kan jeg gøre en fortælling interessant, så at det også er interessant for de almindelige borgere rundt omkring, der sidder og læser det. Og det lærte jeg ufattelig meget af. Og så har jeg så efterfølgende sendt to medarbejdere afsted, så vi får den del ind. For det er vi advokater altså ikke gode til. Altså vi sidder indelukket, og vi ved bedst, og vi lever i ret, uret. Og hvis der er nogen, der kommer med en idé, så skal vi nok vise, at vi er meget, meget gode til at fokusere på detaljer. Og det betyder, når vi fokuserer på detaljer, at tingene bare ikke bliver til noget som helst, fordi man kan aldrig nogensinde blive færdig, og man kan aldrig nogensinde finde ud af, hvornår man har gjort de rigtige ting, hvis man tænker på den måde. Vi har fået musik på kontoret. En lille bitte ting, og I har det sikkert i jeres egen virksomheder, men jeg kender ikke andre advokatkontorer, hvor de rent faktisk har valgt at gøre det. Og det er sådan mere, nej, nu kommer folk ind, nej, det er hyggeligt, der er musik, og man får serveret en kop kaffe. Sådan nogle banale ting. Det er en taknemmelig branche at arbejde med fornyelse i, kan jeg lige hilse sige. Og ja, det kræver sikkert mere i jeres egen branche. Røde løber. Det var sådan en ting også der. Jeg havde haft to medarbejdere på pressekurser, så sad vi og snakkede sammen og sådan noget. Ej, det kunne da være sjovt. Smid sådan en rød løber ud på fortovet, når der sker et eller andet i byen, eller når vi har vundet en sag, eller der var en, der havde fødselsdag, eller et eller andet. Og så lige to flag på. Og det første gang, vi gjorde det, så kigger folk ind på gaden. Hvad sker der herinde, ikke? Altså, kommer dronningen på besøg, eller et eller andet sjovt. Og så fik vi sådan en eller anden dynamik, og ikke andet, så gik vi og grinede af det selv.
En grænseoverskridende ting, det er jo hjertelogoet, som I kan se på et af de der dokumenter der. Det var jo, at jeg ville gerne have kærlighedens flow, anerkendelse og værdsættelse ind i min virksomhed. Så tænkte jeg, det er da så oplagt juridisk rådgivning, advokatbranchen og hjerter. Synes I ikke? Men tro mig, da jeg begyndte at snakke, og det skulle selvfølgelig være rødt. Og personalet begyndte at snakke om, skal vi ikke lave det blot, ikke? Et blot hjerte, helt alvorligt. Så er vi da ikke et hjerte, så skal vi lige godt droppe hjertet. Så jeg stod fast på mit hjerte, og jeg igen har et eksempel på, lad være med at involvere folk, som I ved ikke vil synes, ideen er god. Så min far, han vidste selvfølgelig ikke noget, vel? Så da han fandt ud af det, så kan jeg godt sige, at der var han godt nok ved at gå på pension. Det var simpelthen det værste. Og der tænker man helt alvorligt, på grund af et hjerte, ikke? Og det går man da ikke på pension, og hvis det er det, han ville, så må han selvfølgelig gøre det. Men, og i dag, nu skal jeg sige, at jeg er meget, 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 meget mere ydmyg for, hvorfor han ikke vil have det hjerte. Fordi kvinder, kærlighedens flow, værdsættelse, anerkendelse, det er hjerter. Mandens flow, frihed. Udløsning. Hvordan passer det med hjerter? Det passer ikke sammen, så det kan jeg godt se. Men det er for sent nu. Vi har vores hjerter, og vi har et flag og på virksomheden med to hjerter, men vi har trods alt ikke puttet det på brevpapiret. Men en fortælling om, hvad det er, vi gerne vil i vores virksomhed. Da vi begyndte at søge nye medarbejdere, meget anderledes stillingssalon, så vi sendte ud, hvor vi simpelthen skrev, vi søger en advokat, eller jurist, eller advokatfuldmægtig, som er i stand til at smile. Det var overskriften. Og så skrev vi, nå ja, for øvrigt, du skal også have lidt humor, og du skal have talent, og du skal have glød i øjnene, og du skal ville noget. Og så skrev vi, PS, du skal selvfølgelig også være kant jur. Det var ligesom en forudsætning. Så søger Berit, hun sidder der. Så søger Berit stillingen, og så siger hun, jeg har talent, og jeg har glød i øjnene, og jeg vil noget. PS, jeg ikke kan jur. Hen skal jeg møde. Og så har den anden, der søgte, ikke? Gennemsnit på 100 cirka, ikke? I hvert fald over 10. Været jurist i nogle år, og ville helt vildt gerne prøve advokatbranchen, og han kunne det hele. Og hvem forelsker faren sig i? Manden, ikke? Her er en, der ligner mig, tænker han. Og jeg tænker om Berit, en, der ligner mig. Nu skal jeg være flere om at gøre de her ting, vi vil, i stedet for, at jeg bare skulle stå med den der front der af mænd, der bare... Og de kommer med deres servitjakker og slipser det hele op, og hvis de ikke har støbt på, så falder hovedet af. Prøv lige at sådan er det også med mange revisorer. Er det godt, Lotte? Jo. Ja, vi skal høre. Lotte, hun ved ting. Men det der var sjovt med den der stillingsannonce, det var, at vi fik skide gode ansøgere. Virkelig dygtige ansøgere. Og i gamle dage, når vi søgte den traditionelle, jamen, så fik vi sådan mellem gode ansøgninger. Ikke? Men lige pludselig er der faktisk folk, der gerne vil til Vestjylland, fordi her ville vi nogle andre ting. Det vi også gør noget i, det er, at vi har været ude og vinterbade. Julefrokosten. Alle på nær to. Ah, tre. Alle på nær tre var ude og vinterbade. Og der er der altså også lige et eksempel på, hvordan får man solgt, at vinterbadning det er bare så sjovt. Ja, det er sådan et eksempel på os. Ah, man har sådan lidt angst, og man var skide bange selv, og jeg dør sikkert, og jeg ligger nede på bunden, og jeg kommer aldrig op igen. Og hvis jeg havde det på den måde, hvordan som medarbejder så ikke havde det? Og så finder jeg en artikel fra Børsen, som skriver, at man faktisk bliver lykkelig af vinterbadning. Så den gang jeg skulle sælge det her for medarbejderne, så siger jeg til dem, nu skal I bare høre, hvad vi skal på vores julefrokost. Det bliver rigtig sjovt. Vi skal nemlig være lykkelige. Ja, hvem vil ikke gerne være lykkelig? Der er bare lige det der lille minus, at vi skal have en lille bitte ting, som bare cirka sådan 10-20-30 sekunder, inden vi bliver super lykkelige. Og de to, det var i stiv arm. Der var nogen, der fik lidt panikang sådan aften før, det var okay, at de var ikke i, men resten de hoppede i, og vi snakker stadigvæk om det. Det er simpelthen den fedeste oplevelse nogensinde. Og hvis I, jeg er erhvervskvinder, I laver et arrangement, hvor vi skal ud og vinterbade, så kommer jeg. Vi har en anden sjov ting. Vi har et ekspertpanel nede på kontoret. Det ekspertpanel, i stedet for at vi får nogle kloge hoveder ind, I ved, med et fint ord, advisory board. Åh, finere kan det ikke blive. Jo, det kunne måske være en bestyrelse, men det må vi ikke i advokatbranchen, det må kun være advokater.
Og jeg gider bare ikke at sidde med andre advokater og snakke detaljeting, for så sker der aldrig nogen ting. Så nu har vi lavet vores eget ekspertpanel, og det består af alle mine medarbejdere og deres ægtefæller. Så nu sidder entreprenøren og Vestas-medarbejderen og folkeskolelæreren og produktionsmedarbejderen og alle de andre, så sidder vi her helt vildt kloge, og så drøfter vi fremtiden for virksomheden. Om ikke andet, så er det skideskægt. Og så den sidste ting, vi gør meget i, det er, at vi kan melde os til sjove foredrag. Så vi har været ude og høre Martin Eriksson. Hvis han nogensinde kommer til Vestjylland, så skal jeg så køre efter det. Han er endda også værd at køre til Aarhus for. Så hvis han dukker op, så tager jeg ud og hører ham. Karen Marie Lillelund, kender I hende? Hvor er skideskæg også. Og så har vi ude at høre Niels Villemos, sprogspasser. Han kan bare jonglere med ord, og det kører bare derudad. Og så Thyre Frank, I ved, plejehjemmet Lotte derovre, har vi gjort. Nu skal vi lige over til de ting, som er barrierene, fordi jeg vil ikke stå her og være totalt op at køre og fortælle jer, at det her det er skide nemt, fordi det er det ikke. Barrierene, når I kommer der med alle jeres gode idéer, det lyder sådan noget her. Vi skal jo også tjene penge. Ikke også? Det er den bedste indvending ever, og de står der alle sammen deri. Næste indvending er, kan vi ikke lige tænke lidt mere over det? Den indvending, det er jo klart, det er den fornuftige, det er den indvending, vi alle sammen kan forstå. Og ja, lad os tænke lidt mere over det, så sker der ingen tid. Tænk, og vi kan bare kaste os over det, vi plejer at gøre. Tredje indvending, det er vi for små til. Man kan ikke gøre de her ting. Vi er alt for små. Vi skal være en større virksomhed. Og jer, der kommer fra en stor virksomhed, I siger selvfølgelig, det er vi alt for store til. Det går. Den virker begge veje. En indvending også, det er den klassiske. Det har vi prøvet før. Ja, den har I også hørt før. Og det er den, der bare slår begejstringen ihjel. Så får man ikke gjort en skid. Når alle fortæller, at vi har gjort det før, så er de dermed sagt, du har bare jord i hovedet. Tænk, at du kan finde på at foreslå noget, som vi har prøvet før. Det er da bare for kedeligt. Der er også en god en her. Det bliver for dyrt. Alt det koster nemlig penge, når man arbejder med fornyelse. Det må vi se i øjnene. Så det er en god indvending, hvis der man ikke kan finde på nogle andre. En anden indvending, det er, at det vil betyde mere arbejde for os. Og det er nemlig rigtigt. Alt fornyelse, og hvor vi skal nå noget andet, det vil kræve mere arbejde. Så den kan alle forstå. Det har vi ikke tid til. Klassisk. Den kender I også. Vi er ikke modne til det endnu. Det er også en rigtig god en. Og hvis der vi bliver ved med at sige det til os selv, så bliver vi det heller aldrig. Og i vores branche, der er det anderledes. Den bruger alle brancher. Så fortsæt bare med det, men brancherne er ens. Vi ved de samme ting. Vi vil servicere vores kunder, vi vil gerne udvikle os, vi vil gerne have det godt med vores kollegaer, så målet er det samme. Og så er det min favorit, og den er jo meget, meget personlig, det er den her. Så går jeg på pension, det er den, jeg får min far. Og sidste gang jeg fik den der med, så går jeg på pension. Det var her for nyligt, hvor vi indstillede os til advokaternes innovationspris igen. Og så sagde jeg, altså hvis vi vinder i år, så klipper jeg mig skallet. Og det synes min far ved Gud, at det var den ringeste idé nogensinde. Det, man kunne bare, og min mor også, jeg forventer, det skal vi have med os. Så det er helt sikkert, hvis jeg klipper mig skalle, så er det helt sikkert, nu rappede det fuldstændig for os, og det må jeg overhovedet ikke gøre. Og så skete det lykkelige, kan jeg godt se nu, at vi faktisk overhovedet ikke blev indstillet nu, så vi i gang en hel masse over det her. Så har vi fornemmelse, at min far han har ringet over til det animationsudvalg. Jeg kan godt sige, at hvis I nominerer hende, og vi skal gå og snakke om, at alle hernede, for jeg synes, det kunne være så sjovt. Så vinder vi. Og så når vi har vundet, så sætter vi os lige sådan 10 stole, og så tager vi et sted hver. Og så har vi en ven med, som klipper skaldet alle sammen. Og når I kom ned på vores kontor bag, så kunne I se sådan 10 skaldede medarbejdere. Nå, det var altså kun mig, der synes, det der, det var sjovt. Så den sidste ting, hvis man gerne vil arbejde med de her ting, så er det også de ting, som jeg har skrevet ned på det der stykke papir til jer, fordi det må I ikke glemme. Det er, al succes, det starter med en begyndelse. Det er jo så indlysende, ikke? Det samme med, at man kan ikke se skoven for bare træer, ikke? Og vi kender dem alle sammen. Men det første skridt, det er jo bare det første skridt, og så tager man det næste, og det næste, og det næste, og så et eller andet tidspunkt, så kommer der et eller andet ud af det. Og hvis det ikke er godt, så må man så justere på det. Og så den der bevidsthed om, at hvis man vil arbejde med fornyelse, så kræver det altså kun én person.
Det kræver ikke, at jeg sigtefælde står og klapper i hænderne, eller jeg chef klapper i hænderne, eller jeg medarbejder klapper i hænderne, eller at kommunen klapper i hænderne, eller nogen som helst. Det kræver faktisk kun jer. Og hvis man er bevidst om, at det kun kræver sig selv, så er der grobund for, at man rent faktisk får gjort noget, fordi så er undskyldningerne ligesom væk. Og så en favorit også, viden er at handle. Altså, viden er jo værdiløs, hvis vi bare kun læser bøgerne, og vi rent faktisk ikke bruger det. Tine sidder og griner helt vildt dernede, så taler med her. Og det er, når vi læser et eller andet, at vi så rent faktisk også får udført nogle handlinger. Og det kunne jo godt være, at det bare var en artikel, og så skriver man ned i sin lille bog. Ah, den her artikel har inspireret mig til en ting, og det er. Og så på et eller andet tidspunkt, så kan man hakke den af, så har man fået den gjort, og så er man bare et skridt videre. Indtil det bliver bedre, før jeg ændrer mig selv. Det er en favorit. Vi er bare så tilbøjelige til. Kender den anden gang, vi var børn? Det du siger, er du selv, for det står i aktuelt. Kan I huske den? Det er bare den mest rigtige sætning. Det er, det du siger, er du selv. Hver gang jeg tænker et eller andet, hold kæft, hvorfor gjorde hun ikke det? Nej, når jeg siger det, så betyder det, at jeg selv skal gøre det. Og nu er jeg begyndt at overføre den til. Ikke bare det, du siger, er du selv, så siger jeg, det jeg tænker, er jeg selv. Ikke også? Fordi så har jeg nu begyndt at arbejde med modsat tænkning, hvis jeg tænker mig selv, at jeg er en spasser, ikke også? Ej, jeg er det genial, ikke også? Eller, det jeg ser, er jeg selv, har jeg også overført den på. Men hvad er det, jeg ser, når jeg kigger rundt? Så ser jeg nyhederne, og de bare myrder hinanden, og Pakistan, de drukner, og ungerne i Afrika sulter, og man myrder hinanden. Så det er også ligesom, i hvert fald for mit vedkommende, så begynder det også at være at drive vold mod mig selv, fordi det er det, jeg ser. Det er jo det, der påvirker mig. Så nu er jeg begyndt at droppe nyhederne, og så slukker jeg bare for dem, og så ser jeg jo det ikke. Ikke dermed sagt, at jeg så bliver ligeglad, men jeg tror bare et eller andet sted på, at hvis jeg fokuserer på de positive ting, så er jeg i hvert fald stand til at handle og udrette noget. Og en favorit også. Den, der har overvundet sig selv, er større end den, der har overvundet tusindvis af fjender. Ikke? Krismarken igen, og man myrder løs, som man er en helveskab. Men tankerne, de kører stadigvæk derinde, så hvis man ikke kan overvinde sig selv, så får man heller ikke udrettet noget. Udover myrde alle de der fjender, selvfølgelig. Alt det, som er eller øv der på det, jamen det er også rigtig godt. Når der er en eller anden, der kommer og siger, ej, det er en dårlig idé, du har der, la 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 la. Så i stedet for at blive irriteret over, at personen synes, det er en dårlig idé. Det er så dårligt, og hvorfor bakker de ikke op, og jeg gør så meget, jeg arbejder altid, og de er ikke med på en skid, og hvad, hvad, hvad. Men så bare sige, nej, jamen det er hendes holdning. Jeg elsker dig alligevel, og det er okay, og du kommer bare tilbage den dag, du godt vil være med til noget igen, eller når vi skal lave et eller andet, fordi vi er bare forskellige steder hen, og det jeg siger, det er absolut ikke rigtigt. Og så den sidste, styrkepunktet, det ligger altid netop i det her øjeblik, altså gør det nu. Så hvis man lige kigger på den og siger, nå ja, jeg burde, og man finder ud af, at vasketøj skal også hænges op, og krydderne skal vaskes af efter aftensmaden, og først skal også lige have rengjort, vinduerne de er ikke blevet pudset et halvt år, og man udsætter og skubber og skubber og skubber. Men styrkepunktet, det er altid det øjeblik, hvor vi tænker det. Så hvis vi får gjort det nu, så får vi simpelthen skubbet så mange kampesten fra os på vores vej, og så kan vi få gjort nogle ting. Til aller sidst, og det står også deri, det er, hvad er det så, man rent faktisk kan gøre? Det jeg vil foreslå, man gør, nu kan jeg ikke huske dem. I har dem allerede der nu, men læs bogen, hvem har flyttet min ost? Står den ikke eller andet? Baglommen? Nå, men I har den der, det er ikke nogen af dem her. Men hvem har flyttet min ost? Kender I den, Dr. Spencer John? Ja, næsten alle har læst den, ikke også? Så prøv at genlæse den, den er super god. Tinder og Dale, den samme bog, hvor hans toer, hvordan takler vi kriser og opture og nedture osv. Tag en god tur med jeres medarbejdere, få en snak om, hvad kunne vi egentlig gøre bedre, hvad kunne vi godt tænke os at bevare, men hold fokus på det positive, og hvad er det, vi egentlig godt kunne undvære, hvis vi skal skære noget fra. Og så vinterbadning. Jeg er i hvert fald med på den, hvis jeg er lige med på den. Og det kan I være med, hvis I går hen og siger, at I bliver super lykkelige af det der, så kan I også få jeres medarbejdere med på den del. Så tak til alle sammen, fordi I har deltaget i det her eksperiment. Fordi I var så lydhøre. Ikke mange spørgsmål jo, men jeg har måske heller ikke givet lejlighed til, at du kunne komme. Så det kunne være, at der var nogen nu. Er der det? Ja? Var det helt bevidst, du fik 51% af stemmerne? Ja, det må det jo være. Ej, der er sådan skattemæssigt i det, for at være helt ærlig, at man skal gøre det. Men du har da ret. Altså, det ville være træls, ikke, at skulle sidde med 49 selv, og så ikke kunne få lov til at gøre de der ting.
det er den ene ting, apropos personlig udvikling igen, fordi selvom det var, at man har 51%, så er det jo ikke en betydende med, at man kan løsrive sig for den der følelsesmæssige proces, der også ligger far og datter. Selvfølgelig er der nogle ting, hvor Arthur er rigtig meget, ikke? Det er bare rigtig svært. Hvorimod, hvis nu havde været en helt fremmed, man er sættet ovenfor, så er man nok mere stand til at være professionel. Så en kombination, men jeg tror sagtens, man kan være underkuet og undertrykt og alt muligt, selvom man har 100%, hvis det er, man har en stærk direktør eller chef eller et eller andet. Andre spørgsmål? Ja? Altså nu har du fortalt også, at fornyelse det er noget modstand af noget, og fortalt de her filme, noget med håndholdt kamera ud til YouTube. Har I haft med jeres overvejelser også, at du måske kan give et useriøst billede af virksomheden og jer som personer? Altså igen, ja. Det negative. Ja. Altså lige præcis den negative ting der, det er jo den, apropos egoet taler, ikke? Og nu er man rigtig, rigtig bange, og hvad tænker folk om det? Altså jeg har selv tænkt det på den måde, at folk kan sagtens adskille, at du kommer til mig, du skal skille, så vi skal lave en ægtepagt, og vi sidder selvfølgelig seriøst og taler sammen. Det er jeg uddannet til, det har jeg gjort i 8 år, inden jeg blev medejer, ikke? Så der har jeg ikke selv, og det er fordi, jeg skal arbejde med mig selv jo. Men jeg kunne jo godt gå rundt og være, ikke? Jeg er meget seriøs, jeg styrer på tingene. Men det tror jeg på, at folk kan gennemskue. Hvis nu er jeg kommet fra ikke-branchen, og du ved, været i marketingsbranchen, og nu skulle jeg ind og lave sådan nogle ting i den her virksomhed, så kunne billedet måske godt være anderledes. Men det vi har skabt, vi har ikke haft nogen smarte konsulent over overhovedet en eneste gang. Vi har selv gjort det, vi har haft snakken, og vi har haft angst og nervøsitet, som du nævner der. Men vi har bare valgt, at vores måde at differentiere os på, når vi er i Vestjylland, ellers tager alle folk jo til Herning, eller København, eller Aarhus, altså skabe mere menneskeligt billede af, hvad vi er. Men nu når du så spørger, så kan du godt tænke mig, hvad er det, du tænker, der kunne være useriøst af det, jeg har fortalt dig? Nu ved jeg ikke, hvad det er, I har filmet, men der er YouTube, det er måske ikke altid fagrelaterede ting, men det er mere en side, hvor man ser sjove klip. Og okay, men der er det hele, men tro mig, der har heller ikke været mange seere inde på den der. Det er meget sjovere ting, der viser måsen, eller sådan et eller andet, ikke? Altså, så det er jo ikke det, men det var mere processen i, at man gjorde noget, og så det der med at gøre det offentligt tilgængeligt. Meget den der med synlighed og ting, hvor advokatbranchen er meget lukket, og vores tavshedspligt og sådan nogle ting. Og hver gang jeg snakker med folk, hvad med din tavshedspligt? Ja, men jeg går da ikke at fortælle om Peter Jørgensen, som har gjort et eller andet, eller... Vel, altså, det er jo myndet på de ting, vi gør inden for branchen. Ja, Lotte. Jeg vil gerne spørge dig om, der er ingen tvivl om, at man selvfølgelig er kommet. Må vi tage mikrofonen med rundt her? Så vil jeg lige huske at vende. Ja. Imens så vil jeg også godt lige sige, at det der blev lagt ud på YouTube, det var jo et foredrag ligesom det her. Men min måde at filme på var ikke så professionel, tror jeg. Og det var det, der gav, altså det som Lotte sagde omkring testamenter og den slags ting. Det var et almindeligt foredrag. Det var kun bare lige krydret med kogeord, fast og andet kæft, og sådan nogle små ting. Så det var meget, meget, meget seriøst det første time, og så byggede vi lige det der på til sidst. Ja. Det var kun filmingen, der var meget amatør. Ja. Jeg måske heller ikke et oplagt sted at lægge det ud. Altså, det ligger på vores hjemmeside. Nej, det ligger ikke på vores hjemmeside. Det ligger på min blog, så jeg fortalt historien om, hvad vi gjorde, og hvad vi havde tanker, og vi troede, vi skulle overarbejde, og la la la. Og så er det jo bare en griner, når det er, man finder ud af, at der kom ikke nogen ud over den ene. At der så kom nogen efterfølgende. Det er jo så bare kun okay. Hvad så, Lund? Jeg tænker, der er ingen tvivl om, at det, I har lavet deroppe, at det påvirker kærlighed og anerkendelse. Påvirker det også der, hvor man står og måler? Ikke så meget nu, hvis du tænker på omsætning og bundlinjer og sådan noget. Vi har ikke kørt med underskud endnu, og nu begynder vi at mærke effekten af alle de ting, vi har sat i gang. Men det er faktisk meget vigtigt, at du siger det der, for hvis man tror, hvis nu vi skulle gøre det hele om, så har vi da bare sagt, hey Ben, kom nu ikke lige ned og filme os, kys hinanden. Fordi det er åbenbart det, folk snakker om. Alle de andre ting har vi jo ikke kunnet måle effekten af, men det har i hvert fald været med til at skabe en anden kultur, hvor man, for eksempel det her nu, jamen det er jo en form for, hvad skal man sige, udvidelse af sortimentet, eller hvad man skal kalde det, det er jo et produkt, jeg ved ikke, hvad det ender med, vel, men hvis det er et informationsprodukt, hvor man tænker, jamen det kan andre kvinder i Danmark få brug for på en eller anden måde, hvorfor så ikke sælge sådan en eller anden DVD for 200 kroner, ikke? Og så kunne du sætte den på til dine medarbejdere. Nu skal vi se Lotte, fordi vi har ikke råd til at få hende ud selv, så du bare nok gør det gratis. Er det okay? Ja, helt sikkert. Tak. Derovre også. Ja.
bare selv holde den. Ja. Ja. Jeg vil bare lige give dig en kompliment, for jeg synes, du er helt vildt åben og ærlig og modig. Det synes jeg er fedt. Og så synes jeg, det er fedt her i 2010, at der er nogen, der giver altså, det hele af sig selv. Det føler jeg, at du gør. Og det jeg sover sikkert også 40 timer bag. Men det synes jeg er fedt, og det synes jeg, synes det er fedt, at det er bare en parentes, at du også er advokat. Det er en masse selvfølgelighed, en masse selvfølge, det, som du selv siger, det ved man godt, at det er bare i orden. Men det er bare nogle ekstra lag ovenpå, og det synes jeg, det er vi super fedt. Vi udvider platformen, og platformen, ja. Det er løsninger, ikke? Og så synes jeg, i forhold til det, Laura, der siger med bundlinjen, der synes jeg, det kan godt være, at måske bundlinjen, den giver den samme, men du har haft det fedt imens, altså i de år, ikke også? Så på den måde, så har det givet noget. Jeg har også haft min tudetur. Jeg håber ikke, at sælge det her foredrag, som om det hele var fryd og gammel. Nej. Så har I i hvert fald fået noget med på skrift, at det er det ikke. Men hellere sådan her, end bare sådan her, ikke også? Ja. Altså, ja. Tak for de meget pæne ord. Jeg tænker på, hvor meget tid du bruger på den her del af markedsføringen, frem for at lave skilsmisser, for eksempel, eller ægtepagt og sådan noget. Ja. Jamen, det er nok meget bølger. Altså, for eksempel, når man er på med sådan noget her, ikke, og man hyrer folk og sådan noget, så kan jeg jo godt mærke, at min hjerne er et andet sted, end lige der, hvor den skulle være. Og det er jo så en af grundene til, at vi ansætter medarbejdere også, ikke? Altså, fordi jeg kan godt mærke selv, at det er svært både at være heroppe, altså med nogle ting, hvordan noget skal se ud i fremtiden, og så være meget nede i detaljerne. Så det er mere sådan, ligesom tidevand, ikke? Og i perioder der, man udadvendt, og man arbejder på den del, og så trækker man sig i andre perioder tilbage, og er meget 6-timer-agtigt fokuseret, fordi det er vigtigt for størrelsen på min, at jeg også viser, at jeg kan omsætte og sådan nogle ting, ikke? Men det er totalt vanskeligt, du har fat i noget, som er meget, meget centralt, fordi det svarer til et pendul, der kører, ikke? Kaos, struktur, så kører den bare, ikke? Og så i perioder, så er det lidt nemmere at være over i kaos i lidt længere tid, og få gjort nogle ting færdige, og så trække sig over og arbejde strukturmæssigt i for eksempel 8-9 måneder, som jeg gjorde i sidste år, og det var ved at slå mig ihjel, men jeg havde bare brug for at vise, at jeg i hvert fald ikke kommer ud med røde tal på bundlinjen, ikke? Altså, men det er, jeg har ikke svaret til dig på den måde, men du rammer hovedet på sømmen. Det er kunsten at balancere mellem de to ting. Man kan ikke sige, 2 timer, der vil jeg lige, ikke? Og så, nå, nu er det over middag. Nu er jeg meget detaljefokuseret. Selvom man godt kunne ønske, at det var sådan, men sådan fungerer jeg i hvert fald ikke. Det kan godt være, at der er nogen, der gør det, men sådan har jeg det ikke. Andre spændende spørgsmål. Ja. Tina, du må da have nogle spørgsmål. Nej. Går det godt med din bog? Nej, du skal du blive motiveret, ikke? Også sætter du den der på derhjemme, så skriver vi igen. Hvad så med mændene? Har de spørgsmål? Jan? Og der er det at være et kvindeunivers. Du sker mig kærlighed og anden erkendelse. Er der ikke nogen, der har noget? Kan vi sige tak for i aften så, eller hvad? Men når jeg har udfyldt skemaerne, så vil jeg gerne sige tak for i aften. Og tak for dit bidrag. Og så håber jeg på, at I alle sammen skriver på en liste, eller på listen, så at jeg kan få jeres e-mailadresser, og så vi kan holde kontakt på en eller anden måde. Så tak. Så må I gerne